Ja, vi er inde i et program, der hedder Marine Traffic, som vi kan se oppe i venstre hjørne. Og vi er oppe omkring Helsingør, og det ser jo meget roligt ud, ikke? Men så prøv at se, hvad der sker, hvis man zoomer ud lige så stille og roligt. Lidt op med den. Så zoomer vi bare ud. Der er bare så meget gang i den. Og altså... Der er bare skibstrafik, så det gør noget. Vi kan prøve at zoome lidt tættere på her på Helsingør Havn. De blå, det er færgerne, der går imellem Helsingør og Helsingborg. Og det er altså ret sjovt at kunne følge med, ikke? Hvad der... Der starter jo en del skib forbi lige uden for mit vindue her, altså okay, en lille kilometer. Men jeg kan også prøve at kigge lidt nærmere på en af dem. Det skal ikke være... Vega. Og der er ikke noget billede. Det er der på nogen af dem, men ikke på alle. Lad os prøve en anden. En fra Norge. Jo! Almindelig fragtskib. General Cargo, bla bla bla, og så videre. Så Marine Traffic, og den er gratis, og det, ja, bare gå i krig.